Velkommen. Ser du? Hvis jeg kunne få en snak med en hvilken som helst tegneseriefigur på Cartoon Network, så skulle det være med Ko og Kyllings forældre, altså mor og far. Jeg vil spørge dem, om Kylling en dag bliver en berømt opfinder. Og om de ved, at Ko har specielle evner. Super-Ko, og så kunne jeg også godt tænke mig at finde ud af, hvor mor fandt opskriften til koteletter og kartofler. Velkommen til oplysning. Var det en opskrift, der sådan gik ned fra generation til generation? Og jeg vil gerne vide, om de egentlig kan se, hvor det er, de kører. Nummeret er... Og så vil jeg i hvert fald helt sikkert også spørge dem, om jeg også ville få lommepenge, hvis jeg altså boede hos dem. Jeg ville spørge mor, hvorfor Kylling aldrig lytter til hendes gode råd. Mor siger altså, at man aldrig skal slå hovedet ned i et træbræt. Og så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvorfor djævlen aldrig bliver genkendt, når selv jeg kan se ham. Ventetiden er gratis. Sig nu ikke, at I ikke havde regnet den ud for en vægt. Hvem vil du gerne snakke med? Cartoon Network. Der var der altid er tid til en snak.